En enormt stor udfordring. Jeg kan også høre, at nogle er i tvivl, om det overhovedet har gjort en forskel, at vi er kommet i regering. Om det overhovedet er besværet værd at vælte Lars Løkke. Til de, der tvivler på det, så vil jeg sige klart og tydeligt, ja, det har gjort en forskel. Det er en fejl at tro, at der ikke længere er forskel på rød og blå blok i dansk politik. Vi har sat mange på og arbejder lige nu på at få Danmark på rette kurs efter et årti, hvor opsvinget blev soldet væk og givet til den rigeste del af befolkningen. Hvis I er i tvivl, om det kunne betale sig at vælte en borgerlig regering, så spørger den enlige forælder, om det gør en forskel, at vi tredoblede beskæftigelsesfradraget. Spørg håndværkeren her i Nordvestjylland, om det gør en forskel, at vi har genindført håndværkerfradraget og endda udvidet det, så det også gælder alle de sommerhus, vi har her på egnen. Spørg pendlerne, om det gør en forskel, at vi forkorter rejsetiderne i den kollektive transport. Og spørg den ufaglærte, om det gør en forskel, at vi nu tilbyder dem efteruddannelse og opkvalificering. Og hvis I møder en af de 8.000 pensionister i Nordvestjylland, som modtager ældrechecken, så spørg dem, om det gør en forskel, at vi nu har sat ældrechecken op med 4.500 kroner om året. Og når I så møder en fra Enhedslisten, når I har dem sådan på tomandshånd, så spørg dem, om ikke de trods alle de hårde ord, ikke bare en gang imellem, når kameraerne er slukkede, og deres hovedbestyrelse kigger den anden vej, også kan glæde sig over, at vi sammen har fjernet fattigdomsydelserne, vi har fjernet brugerbetaling på sundhed og forbedret indsatsen for et bedre miljø. Så selvom man kan være bekymret en dag som i dag, så synes jeg også, at vi skal bruge dagen på at minde hinanden om, at det rent faktisk gør en forskel, at vi har fjernet Lars Løkke og Pia Kjærsgaard fra magten. Jo. Personligt så glæder det mig, at vi styrker uddannelse og efteruddannelse. Det ligger nok i mit partis DNA at sikre, at alle, uanset pengepung og postadresse, får en god uddannelse. Det må vi ikke tage for givet her i Danmark. Dagen i dag skal altså også bruges på, at vi fejrer alle de initiativer, vi har igangsat for at sikre Danmark den bedste generation, den bedst uddannede generation nogensinde. I Socialdemokratiet der tror vi på, at uddannelse skaber mønsterbrydere. At det er uddannelse, der giver mulighed for, at man selv kan bestemme i sit eget liv. At det er uddannelse, der giver frihed, og så uddannelse, der kan nedbryde den sociale arv. Derfor har Socialdemokratiet også fra dag 1 arbejdet på at give vores uddannelser et løft, så vores børn og børnebørn kan blive endnu dygtigere. Og vi ønsker også at give efteruddannelse til alle dem, der har fået mindst uddannelse livet igennem. Det kan være vejen til et nyt arbejde, hvis man får den rigtige opkvalificering. Bag de lukkede døre. Heldigvis så får de også sat mange gode røde fingeraftryk med en mere social og human politik, end den vi så under VK. Men jeg vedkender mig, at når vi snakker om den økonomiske politik, så vil jeg heller ikke sætte i Folketinget gør, at vi står der, hvor vi gør nu. Men det gode, vi har været med til, er selvfølgelig nogle af de mere værdibaserede politikområder, som vi har fået ændret på. Vi har fået hævet aldersgrænsen, så børn på 14 år ikke mere kan sættes i fængsel. Vi har stået fast og fået afskaffet fattigdomshjælpen. SF er og bliver det mest ambitiøse miljøparti, og Danmark har nu igen fået verdens mest ambitiøse miljø- og klimapolitik. Det har SF en stor del af æren for. Når vi taler vækst, er det i høj grad med fokus på flere og nye jobs inden for klimaforbedringer og miljøudvikling. Der er et stort eksportpotentiale i dansk viden inden for vedvarende energi og rent drikkevand. Hvis det bliver prioriteret rigtigt, og vi holder førerpositionen, ligger der mange nye arbejdspladser for danskerne i årene fremover. Vi kunne ikke få flertal for en indførelse af millionærskatten. Men det betyder ikke, at det hermed er fjernet fra SF's ønskeliste. Men vi har sørget for, at olieselskaberne og bankerne nu ikke får glæde af selskabslettelserne. Tværtimod så skal skatten nu for olieselskaberne bruges til at betale for elektrificeringen af togdriften. Det er en stor sejr for miljøet og en kamp, som SF har kæmpet for i mange år. Mange forsøger også at danne et billede af et SF, som har svigtet. Jeg tror stadig på, at det ville have set meget værre ud, hvis vi ikke var gået med i regeringen. Det var meget slemt efter 10 år med VKO-styre. Jeg valgte selv at bakke op, da SF gik med i regeringen, selvom vi vidste, at det ville blive svært,
sådan som resultatet så ud på valgnatten. Men der er nok ikke mange, der kunne forudse, hvor svært det ville blive, eller hvor hårdt den økonomiske krise ville ramme. Men jeg kunne ikke bære det menneskesyn og den egoisme, som efter 10 års borgerligt flertal Danmark for folket, det klinger og gror. Det er de stærke, de sejrende ord. Hver den, der virker med evne og ånd, og hver en, der skaber med den bakkede hånd. Hver den, der ærligt i arbejdets flid vil bygge op den nye dag, den nye folkets tid. Plads for dem alle, plads for alle, der vil. Danmark for folket. Danmark for folket, fra hytte og hus. Stærkt skal det stige, som vormændens hus. Nynne sin sang, hvor maskinerne slår, og nynne ud, hvor muldens mænd langs herrerne går. Synge ved det